Jeg hedder Anders Kofod, jeg er biolog, og jeg elsker dyr. Så meget, så jeg har skrevet bøger om dem, jeg holder foredrag om dem. Nogle gange er jeg i fjernsynet, når det handler om dyr, og så slæver jeg ellers altid mine unger med ud i skoven for at kigge på dyr, for der er så meget fedt liv ude i skovene, især lige nu. I dag skal vi ud og kigge på alle de dyr, der bor nedenunder de døde blade. Og døde blade, det er så nemt, for dem er der rigtig mange af i en skov. Nu er det jo efterår, så nu begynder det snart at komme med ekstra mange døde blade hernede. Men ligegyldigt hvilket tidspunkt, at man går ind i en skov, så er der altid et fint lag af døde blade nede under træerne. Men ikke så tykt et lag, som man måske skulle tro, fordi der kommer blade ned hver eneste år. Så hvor forsvinder de hen? Det er selvfølgelig et, og det er dem, der æder dem. Det er dem, vi skal ud og finde. Se her nu her. Der har vi allerede en fin lille en. Det er også en af mine yndlinge. Det er et lille tusindben. Og det er falsk varebetegnelse, det er falsk reklame det her. Der er ingen tusindben, der har tusindben. Det højeste antal, det er 800. Det er så også rimelig respektabelt. Sådan en lille fyr her, jamen, den har måske kun 100 ben, 200 ben. Men det er alligevel også rimelig meget, når man tænker på, at den skal styre dem, ikke? Og dens hjerne er ikke meget større end et knapnudels hoved. Så derfor så den må den have ekstra hjerner. Og så har den en ekstra lille mikrohjerne ved hver eneste bensæt. Så hele vejen ned, der er der altså hjerner. Og så er den altså bare fin. Prøv at kigge på dem. Det der ydre skelet, de har, deres panser, det er fantastisk. Det er lavet af krystaller, og så deres egen døde hud. Krystalrustning. Altså, det ligner noget, ikke? Har lidt en svaghed for tusindbenene. Men lad os se, hvad der ellers gemmer sig dernede, hvis vi graver lidt dybere måske. Alt det her, det er jo bare, det er ved at blive til muld. Det har været døde blade på et tidspunkt, men hvem i alverden er det, der har muldet det? En regnorm. En ting, de alle sammen har til fælles, det er, at de æder tørre blade, og det er der strengt taget ingen andre, der gider. Så hvis det ikke var for dem, så ville vi simpelthen vade igennem et 60 meter tykt lag af døde blade, fordi ingen åd dem. Man er faktisk ret afhængig af de her. Og så er det nogle fabelagtige dyr, de har i virkeligheden ret vilde evner. Skelettet, det er lavet af vand, der er selvfølgelig ikke knogler. Så i stedet for, så kan den gøre sig hård eller blød, bare ved at pumpe op og ned fra sit eget vand. Så et vandskelet, og så er den jo voldsomt smidig. Så den kan gøre sig helt kort og tyk, men hvis den får behov for det, så kan den også strække sig langt og tynd, og så kan den faktisk strække sig 5 gange sin egen længde. Tilsvarende, altså hvis jeg skulle det samme, så skulle jeg jo rejse mig op, blive højere og tyndere og tyndere og tyndere. Og hvis jeg virkelig strak mig, jamen, så kunne jeg vel blive små 8 meter og næsten nå op til bladene deroppe. Og når jeg så var træt af det, så tilbage til mere normal Anders størrelse i stedet for. Super fede dyr. Og de er overalt. Det er det, der er så dejligt ved skoven og de små dyr. Man får de her naturoplevelser overalt. Og man kan tage børnene med og se dem, i stedet for tigerne. Du ser altså aldrig en tiger. Men regnorm. Den kan du finde, og den kan altså nogle fede ting. Nu skal den få lov til at slippe lidt fri igen. Sådan der. Lad os se, hvad jeg ellers kan grave frem. Nej, se nu der. Åh, men da. Det var så måske ikke lige, hvad jeg havde mest regnet med at finde her. Det er en lille salamander. Og normalt salamander, det er jo det, du finder i dine søer. Eller din havedam. Men det er jo ved at blive efterår. Så salamanderne, de går på land nu, og de skal hen og finde sig et vinterhi, og så kan de ellers sove hele vinteren. Og nogle af dem kan nærmest holde vejret hele vinteren. Det skal du ikke prøve selv, når du kommer hjem. Men nej, den er fin. Prøv lige at se. Nu skal jeg være lidt forsigtig ved den. Det er kun et lille dyr. Jeg prøver at se undersiden af den. Men det betyder selvfølgelig også, at den her lille fyr, den skal ud igen. Den skal ned nøjagtigt samme sted, hvor jeg fandt den. Gemmes under et lag blade, så den kan ligge lunt og godt, så den ikke får frost. Og hvis du selv har ungerne med at finde den, så skal du gøre det samme. Så sæt den forsigtigt ned, der hvor du fandt den, og så giv den en lille dyne af blade. Der er selvfølgelig ikke noget med at grave den 12 meter ned, så kommer den ikke op igen. Og så kan I sige, god nat, sov godt, vi ses til foråret. Men ikke til jer. I skal ikke sove hele vinteren væk. I skal ud i den rigtige natur. Ud og nyde efteråret. Vi ses derude.